Kære voksne i Nordvestjylland, jeg hedder Jørgen Kvist. Jeg glæder mig til at skulle møde jer til voksenevent til efteråret. Og ja, jeg er også voksen. Mit skæg er blevet alt for gråt. Og min tvillingbror sagde forleden dag, at han simpelthen ikke igen ville kigge sig selv i spejl. Det var for deprimerende og nedslående oplevelse. Nå, men vi voksne, vi har også gjort noget godt. Vi har skabt et samfund for børn og unge, de kan vokse op i. Problemet er bare, at der er for mange af de der unge, der i dag går rundt i vores samfund og tror, at de skal være perfekte og være fejlfrie. Det er vi nødt til lige at overveje, hvad er vores ansvar i forhold til, at vi har skabt sådan en kultur, og hvordan kan vi rette lidt op på det? Mit bud er, at det kan vi gøre ved at være aktive i K5 og KFK, og det vil jeg gerne sige noget om, når vi mødes til voksenevent. Og husk så i øvrigt også, at når undersøgelser siger, at når mennesker bliver over 50, som mig for eksempel, så er de egentlig ikke så optaget af at tjene penge og pensionsordning, alt det der, det er på plads. Så er de optaget af, hvordan kan jeg gøre mening? Hvordan kan jeg gøre noget, der er meningsfuldt for andre mennesker? Og det skal vi lige tænke på, hvordan vi får inviteret en hel masse af vores jævnaldrende ind i K5 og K til at gøre noget meningsfuldt, for det er virkeligheden det, vi alle sammen gerne vil. Nå, det meningsfulde det er, at vi mødes til efteråret til voksenevent, og jeg glæder mig. Vi ses.